the world's best guitar solo. Hello, my name is Ida. No, this is not my name. I play guitar. My name is Ida. I come from Timberland. I play guitar. Jeg spiller guitar. Play fail. Jeg er ret dårlig til engelsk, mand. Men jeg er verdens bedste guitarspiller, mand. Og jeg vil godt spille et lille nummer, der hedder verdens bedste guitarspiller af mig. Men jeg skal bare lige... Jeg er hele tiden ulækker. Det sker for mig hele tiden. Du lige set X-Factor. Det er ligesom mig, det der. Men jeg skal altså lige have stemmer den her. I kan lige høre med. Okay, nu vil jeg godt spille en sang for jer, som jeg lige har fortalt. The world. Nu kommer... Nej, så laver vi sådan her. The world's best guitar solo. Da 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 dum. Da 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 da. Og film mig nu. Okay, den starter sådan her. Jeg er verdens bedste guitarspiller. Jeg spiller Fender. Jeg har en datter. Hun hedder Patricia. Det var vist det for dage. Nej, jeg er sgu ikke færdig. Jeg har en Nokia. Den hedder Nokia 3900. Vi ses. Og jeg er verdens bedste guitar.